Jeg takker skyldigst, madame, for den ære og honnør, hun har gjort beviset og undt mig at lade os vide og tilkendegive hendes forløsning, hvilket er mere end mine meritter kan meritere. Jeg gratulerer og ønsker tillykke af mit hjerte, og forsikrer, vidner og kontesterer, at det er en af mine største plæsirs, fornøjelser og glæder at se hendes velstandskontentement. De så som der altid har været tro, oprigtig og forfalsket, venskabs, kærligheds og amors bånd, der har sammenknyttet, sammenhæftet og forenet vores huse, så bør og må jeg glæde og fornøje mig over madammens glæde og fornøjelse, lige som det var min egen. Hvilket at være efter kontant til mange fornøjelser er mig også en kontant til mange og fornøjelser. Til jeg kan forsikre madammen, at hendes dyder skilderi altid hænger på mit hjertes krog. Til man siger for en gammel ordsprog og sprækvort, går det din ven vel, så går det af dig. Derfor kan jeg med ens bekræftelse sige og vidne, at denne hidkommelse her i dag ikke sker ceremonie, til jeg er en antipode af al ceremonie, men alene af den oprigtig venskabsdriftstilskyndelse. Er derfor ikke til vognens egnes, men til fodskåndes, og har brugt, som man siger for en gammel ordsprog, apostelernes heste, om en skønt, med permission at sige, gadernes urenhed er så stor, at den ikke kan fortælles, afmales og beskrives. Fortæl mig heller lidt om den glående drage over Roskilde. Jeg kan ikke tilbage kalde i min ihukommelse, dag og datums rentelse, men jeg renter og kommer i hu, at den først kom folk i syne og lå sig se ved de tider, som den tyk mørkeste mørkhed hersker og regerer, og man gemenlig kalder midnat. Den er blevet set af en af de folk, som er vågen og andre sove, og ved deres stemmers basuner giver nattens timer til kende, som man gemenlig kalder vægtere. Dragens glåenhed og skin var så stor, at den gjorde ungefær omtrent samme virkning på himlens port, som det mindre nattens lys, jeg mener morgenen, gør, når det er i sin kvarters førsthed. Dragen havde reverent at tage den svans hen ved tre alen lang. Når man observerede, mærkede og gav akt på dens fart og gang, der måtte man forundre sig ikke mindre over fartens hastighed end mådens underlighed at gå på, til den spillede den ud i det subtile element. Jeg mener luften, ligesom hende kåde marsvin spiller i Neptun i bolig. Jeg mener havet. Nu mærkede og observerede man hovedets opvendelse, ligesom den ville flyve op til den tredje himmel. Nu igen hovedets nedkastelse, ligesom den ville præcipitere og styrte sig ned på Guds fodskammel, nemlig jorden. Askelige folk i Roskilde spænder alle deres hovedscener an på at udfinde sådan syns bemærkelse, signifikation og udtydning. Det banker vist på døren. Når jeg må da afbryde og tage afsked, og ønsker af mit inderste hjertes recess og grund, min højt ærede og højt estimerede madame, en snar og hastig opkomst, restitution og forbedring. I lige måde at den kære livsfrugt, som himlens godhed har velsignet hende med, den lille dejlige første plante, som er sat i hendes urtegård, må opvokse og fremspire de kære forældre til glæde, kontentement og fornøjelse. Værsgo at sidde ned, Giske. Tak. Jeg gratulerer madame med hendes unge datter. Det blev dog ingen søn dengang, som jeg tænkte.
Jeg er meget vel fornøjet med en datter. Man kan vel under tiden have større glæde af sønner. Men når et drengebarn ikke vil den rette vej, så kan han gøre større fortræd end 10 døtre. Det er sandt nok, madame. Man kan holde døtrene bedre i ave. Jeg ved nok, hvad fortræd min moster Gertrud Smith har haft for hendes søn Andreas. Jeg har ikke tænkt dig på, madame, uden at tårerne står mig i øjnene. Ej, tak. Og det er den Anders, den Anders, han har gjort sin stakkels mor så mange grå hår. Har madamen hørt, hvad har gået på gangen dag? Nej, jeg har ikke. Og hvad har ikke fanden at bestille? De sådan kan dog aldrig komme af vor herre. Her kryver og naboens plankværk hos din i haven og stjæl sin domme fuld af haven. Åh, madame, det er jo slet ikke at være tørklæder for. Men I skal høre mere, madame. Da han skulle tilbæves igen, havde han ned at binde hænder og rev sine nye klædesbukser i to, som I måske nok kender. Madame, kender jeg hans bukser. Men hvor herre var dog så god og konserveret hans vest. Jeg vil gerne bede madammen, at hun lader vor herre være her udenfor. Det er en slem vane at misbruge således Guds navn, når man taler om vest og bukser. Madame, jeg vil tjene. Madame, jeg vil ikke indvikle mig i nogen disputer om. Men man synes, det er kun sådan slem vane at sige, hvor herre var mig så god af mine hosebånd eller skoremme ikke bræst i stykker. Ligesom det, og jeg er et mundhæld at sige, hvad havde ikke fanden at bestille, når en tjener lader et glas falde i gulvet eller spiller noget suppe på bordet. Men lad os tale om noget andet. Jeg ser, at madammen har fået en skåret finger. Hvor er de kommet? Det skal jeg sige. Jeg skulle gå hen og købe slår i slagterboden. Hvorledes står det nu til i slagterboden? Jeg havde min pige i går derhen, og hun var ikke mægtig at få et ærligt stykke kød. Hun har ret, madame. Det har alt og ved så forbandet, som det nu er. De tør begære 5 skilling for et pund oksekød. Og det så med, hvor der mig ikke ser den mindste pælle fedt på. Jeg skulle koge suppe på, men suppen blev så slet, at jeg forbydede dig på, at du kom et stykke flæsk dag i. Blev der suppen god, da flæsket kom der i? Ja, hun blev dejlig, madame. Nå, jamen så har madame jo ikke fornyden at græde derfor. Jeg græder ikke så just derovre, men jeg tænker på kyet, hvor elendigt det så ud. Og dog kostede 5 skilling pund. Alting stiger. Vil du have et stykke flæsk? Vil du have smør? Vil du have ost, gryn, lys, brænde? Så kan man det veje det op med penge. Jeg erindrer mig, jeg har hørt af min moster Birte. Ja, nu er den gode kone død og hendes sovn. Hun fortalte mig, at i hendes ungdom, der kunne man få det bedste på en oksekyde for en halv skilling, og var der ned ikke engang politimester i byen. Men for at komme til det, jeg spurgte om, hvorledes fik hun det skår i fingeren? Det skulle skære det stykke flæsk for at komme i suppen. Men hvad havde ikke fanden af bestillet? Nej, skal nu fanden igen for en dag. Åh, men der har vi nye fremmede. Ja, så må jeg da gå. Farvel, Giske. Mark, nu vil jeg have rolighed en times tid. Kommer der fremmede i midlertid, så kan du sige, at jeg er faldet i en slump.